en anekdote, en oplevelse, en påmindelse, en sommerdag, en sommermåned, en føsing, en udgravning. Mit navn er Jørgen Leth. En tidlig sommerdag, varme, sved, jord, gåpåmod og metal. En rejse, ikke bare fysisk, men psykisk og bevidsthedsudvidende. De ved, at det er nu, det gælder. De ved, de er på sporet af fortiden. De ved, de kan finde Fysingens første kammergrav. Stolpehul, stolpehul, stolpehul. Nærmest i samhørig eksistens. Dem har de gravet, tolket og snittet. Fuldstændig badet i svedet, som fotokopi i et skarpt nålesving på halvt jæs. Gravet væk. Der var intet tilbage, fuldstændig. Deres fysiske eksistens er ophørt. De eksisterer nu kun som metadata i en kollektiv GIS-bevidsthed. Der var intet. Intet i hullerne. Huse med fyld, men intet indhold. Tomt fyld. Fuldstændig ligegyldigt. Som et liv uden cykling. Der sad de i hullerne. De havde sand i rørsprækken. De kunne ikke se det, men de kunne tydeligt mærke, at det var der. Det var det eneste, der eksisterede i disse huller. Tømt for kulturlag. Bare røv. Sand. Ingen kampagne. Kold. Og adderkold, helt ubeskrivelig sort, som en nærkvinde fra Port-au-Prince. Ikke det dybeste hus, men det mest spændende hus i feltet, med et meget skarpt og ligesnit. Jordprøver som dopingersager fra cykelsportens mindre glamorøse side. Vejsommeligt registreret og sorteret som tysk affald. En kraftanstrengelse uden lige, uden sidestykke, men også en afslutning, en forløsning, et ophør. En fest og en sorg. En måned med lærdom, en lektie i tid. En tid til at læse, en tid til at reflektere, en tid til at grave, en tid til at snitte. En tid til at registrere, men frem for alt en tid til at stoppe. At ophøre, at afslutte, at endegøre, at føle til dørs, at ophøre, at afslutte, at holde inde, at stoppe talestrømmen.
Hold inde med at tale. At blive stum. At forstumme. Hvad er tale? And fast and slow and action reaction and sticks and stones and broken bones, those for peace and those for war, and God bless these ones, not those ones, but these ones. Many times like these, in times like those, what will be, what